Og så vil jeg sige velkommen til dig, Johannes Løk. Ja, tak. Professor i teologi og nu pensionist. Hvad synes du om den historie her? Ja, det er da glimrende. Den rammer i øjet. Det er jo også ryger, der er morsomme. Ikke ryger er så kedsommelige. Altså, når jeg har ikke ryger på besøg, så da eller stemningen altid meget markant. Hvordan kan det være? Ja, det ved jeg ikke. Hvad skal man da sådan få det til at glide med? Jeg har kun en undtagelse, den synes jeg, da, jeg vil fortælle. Det var en gang, jeg havde besøg af Axel Larsen. Og vi havde det meget morsomt sammen. Og så bød jeg ham jo noget at ryge på. Så så han på mig med Axel Larsen øjne. Store, runde og indtrængende. Og sagde han, røg ikke. Nå, sagde jeg, den last har de altså ikke. Jo, hvis jeg anede, det var en last, så røg jeg.